Hej igen. Se, her til morgen, der var jeg sådan lidt dårlig humør, og jeg vågnede der og havde nogle ting, jeg vidste, jeg skulle gøre, som jeg ikke rigtig gad at gøre, og jeg har fået nogle lidt åndssvage e-mails, og jeg mistede en ordre i går, og sådan. Jeg var sådan ikke sådan i specielt godt humør. Og så tænker jeg, nu må jeg simpelthen gøre et eller andet ved det, fordi tit så sker det, hvis man vågner, og man er i dårlig humør, eller man generelt bare er i dårlig humør. Så ser man også alle de negative ting. Altså, det er ligesom at tage et par briller på. Så hvis man er i dårlig humør, jamen, så ser man alle de andre mennesker, der er i dårlig humør, og man synes, man får dårlig service i butikkerne, og man har svært ved at tænke positivt, man tænker negativt, man tænker pessimistisk. Og så kender du det, når man får benet forkert ud af sengen om morgenen, jamen, så er det ligesom, at resten af dagen den bliver også dårlig. Så nu er jeg ude at løbe en tur, en dejlig tur. Og jeg har faktisk ikke løbet hele tiden, jeg har også gået en lille smule og løbet lidt, fordi nogle gange så... Hvis man ikke rigtig gider at løbe, jamen så kan man lave en kombination af at gå og løbe lidt. Men summa summarum er, at jeg kommer tilbage nu efter cirka en times løb, skråstreg gang og en masse frisk luft. Og nu er mit humør fuldstændig anderledes. Det vil sige, nu ser jeg helt anderledes på de her mails, jeg skal skrive på min situation i dag og på min dag fremadrettet. Og jeg kan fortælle dig så meget, som for et par år tilbage, der lavede man et ret interessant studie i USA. Man gjorde simpelthen det, at man fik en masse mennesker til at holde på en varm kop kaffe, og en masse mennesker til at holde på en kold sodavand. Og bagefter så går man over til dem, og så stiller man dem et lille spørgsmål. Man siger, kan du ikke lige svare på, hvad du synes om hovedpersonen i den her historie? Og så giver man dem en lille bit historie med 5-20 linjer måske. Og det, der var interessant, det var, at 81% af dem, der først havde holdt ved en varm kop kaffe, de svarede, at de synes at hovedpersonen var varm og venlig. Og 80% af den gruppe, der havde holdt ved den kolde sodavand, de sagde, at personen i historien var kold og kynisk. Så det her det er et meget godt billede af, at vores måde at se verden på og tolke ting er påvirket af vores indre miljø. Og dit indre miljø, det er dine tanker og følelser og din biokemi. Og jo mere du gør det godt for dig selv, jo mere du tænker positivt, jo mere du er sammen med positive mennesker, jo mere du træner, jo mere du lever sundt og får din søvn om natten, jo bedre bliver dit liv, fordi jo mere positivt tænker du, du tolker ting anderledes, og du kan bruge mange flere områder i din hjerne, så du får det bedste frem i dig selv. Så altså, husk nu, at dit indre miljø skal være positivt. Vi ses!